Hej! Vi vil tilbage med Robtinemare hedder det. Og vi vil lave noget survival her på en gratis kreativ server. Men altså, vi har bare lyst til at lave noget, what the fucking pest. Vi har lyst til at lave noget survival, og ja. Hvor er allerede med farm 3. Perfekt. Så det er lidt langsom start, tror jeg. Men jeg er sej. Du har ikke noget andet at sige, Robin, end du er sej. De her episoder kommer ikke til at vare mere små 10 minutter, tror jeg. Det skal lige meget. Men måske omkring 10 minutter kommer de her videoer til at vare. Fordi at jeg vil virkelig ikke for lang video, fordi det tager for lang tid at uploade, og det bliver noget gøjl med tid og ja, sådan noget, ikke? Og folk der kommer ind og forstyrrer, det vil altid være noget. Så 10 minutter kvarter med videoerne med dem. Vi bliver så finde et sted og bygge et hus, Robin. Vi farmer nok 3. Hvor meget 3 har du? Okay, så farm har du farmet 3 færdig? Ej, er der 3? Så kom der. Farm det der 3 færdige, og så smutter vi, ikke? Ja. Der kommer nok en sådan episode her ud en gang imellem. Og vi føler for det, ikke? Jeg kan ikke sige så langt. Jeg vil sætte det lidt op, ikke? 7 måske, hvis min computer kan trække det. Jeg ved ikke, om man kan trække det over fraps. Se, der er allerede nogen, der har været i gang med at bygge og sådan noget, ikke? Jeg kan godt se, det er en kreativ server. Jeg skal også have nogle tools. Jeg vil have en pickaxe. Og jeg har allerede nogle ting for en kreativ. De ting, jeg skal ikke have. Prøv at fjerne alle ting her. Vi skal ned og mine, så vi kan få os nogle ressourcer. Og vi skal også rimelig hurtigt have fået noget mad. Robin, hvis jeg skaffer sten, kan du så finde nogle dyr og dræbe? Du har allerede svær nemlig. Ja. Så, ja. Det er den mest safe måde at grave sig på. Så. Jeg har allerede fået... Okay, man. Robin, husk nu, får de giver også mad, ikke? Gør det? Jo, det kommer en update, de giver noget, der hedder Mutant. Nå, ja. Det er noget, jeg ikke får noget kul i. Natten kommer snart. Skal vi slå os ned i det her lille hulrum, jeg har bygget? Vi kommer til at bruge TP i de tidspunkter, hvor vi kommer for langt væk fra hinanden, vi ikke kan finde hinanden. Så. Man har vel ikke op for ingenting. Det er lige virkelig spændende at se mig stå her og mine. Pas du på zombie. Oh fuck, creeper. Creeper! Ja, jeg sidder på siden af Robin, så jeg kan se, hvad det er, han ser. Jeg kan se, at han er ved creeper lige nu. Creeper. Creeper! Okay. Godt. Nu har jeg næsten slidt min træpickaxe op, så nu må jeg have nok. Jeg fandt en spand. Fandt du en spand? Okay, smid den på den her fra Catchaway. Der er alt for meget Catchaway, så var det helt slemt. Ja, crafting table og sådan det. Så ja. Steam pickaxe. Og lidt svær. Så jeg var lige det. Oh fuck.
TP'er bare for ikke at dø. Ja. What the fuck? Godt, nu har jeg stentools. Vil du have noget sten? Så du også kan få opgraderet dine våben. Og Jeg kan få et bedre spil. så går jeg ud og se om jeg kan finde mad. Kan du kunne lave et hus imens? Bare ind i en væg eller noget? Åh ja. Og lige hellere inden Åh, vi bliver scannet mad nu. Fuck, der er mange zombier, mand. Oh my god, hvorfor har jeg kun fitness please? Det skræmmer mig lidt. Jeg skulle ikke klare mig i sådan en vildsted her med kun 12, okay, omkring 20 fps og et stensværd. Ingen armor. No shit. Ingenting. Hvorfor er der ikke dyr? Vi skal bruge dyr, vi skal æde dem. Blæksprutter burde virkelig læse i sushi. Wow. Det var flot det der, Martin. Sushi! Robin, achievement get. Getting an upgrade. Men vi kommer nok ikke til at cheat i den her survival-verden. Vi bygger. Så vores mål er at dræbe Wither, ikke? Jo. Der er vi hørt zombie. Hvorfor er jeg så langt væk? Det kan jeg ikke lide. Så er det den loop-tårn der. Det er et får! Du må ikke slå det ihjel. Jo, der er mad. Nej, du må ikke slå det ihjel. Hvorfor ikke? Ved jeg ikke. Kom her, får. Sej. Får er seje. Jeg fik en rå muton. Får er seje. Jeg har egentlig altid gerne vil have en ged. Jeg har i meget lang tid gerne vil have et jernskadet får. Hvorfor? Altså, et får, hvor du bare så stille, kigger ud i luften, og en gang imellem siger, Mæh. Det ville være så nuttet. Hvad er du? Jeg har fundet en masse kul, by the way. Du kan teleportere til mig, så kan vi bygge hus her. Jeg har fundet mine. Har du det? Jamen så tjek den ud først, og så kom. Jeg har ikke noget mad. Jeg har heller ikke rigtig så meget. Jeg har 6 stykker muton. Har du fået noget i den der cave? Nej, bare kom til mig. Hvor er I blevet? Der er ikke så meget... kan du lave en... hvis du laver en stenovn, så er jeg nok meget til at færdig med det. Jeg vil have XP. Det vil jeg da også gerne. Kom nu, dø din lortetræppekiks. Vi vil ikke spille vores træ, så jeg bruger den færdig. Fuck dig, Robin. Jeg er mega lidt liv, jeg regenererer ikke lidt mere. Robin! Jeg tog hjertet tilbage. Den her. Fuck dig. Nej, vi skal helst ikke slå hinanden og ihjel, vel? Lol, jeg fik inviteret mig selv til noget server. Vi har fået en sådan. Der var en lige noget... Ja, den gik ud. Fedt. Få bare din lorte tools. Ja, lad os slå os ned herinde. Faktisk, det tror jeg faktisk er en god idé. Martin, spis det her. Nej, jeg ved ikke, at vi er forgiftet af det. Jeg fik fuld liv. Skal jeg dræbe dig, så... Altså, Så må du selv finde hen igen, ikke? okay. Nej. Nej, det er snyde. Det værste er det faktisk ikke engang.
Sådan der, du får lige et træs der. Nej. Har du crafting table, du lige kan sætte? Eller står det stadig derude? Hvor er det et andet sted, det her? Får! Jeg vil drikke. Okay. Først siger du, at man ikke må dræbe får, og så siger du, at du vil gerne vil dræbe. Det er Kylling. flot. Kylling, kylling, kylling! Kylling. Mad. Fuck skelet. Monsterhånd. Og Robin, du bliver der, så gør jeg noget og farmer en mad, ikke? kylling. Gør min kylling. Robin, vi skal kunne finde tilbage. Går du tilbage? Ja, jeg kan også tage os tilbage nu, der er ved at blive for mange monster. Jeg tror, vi har mad nok til at overleve lige nu. Det har jeg også. Men vi deler, gør vi? Måske. Og jeg skal se, hvor lang tid vi siden har varet. Okay, vi skal snart... Det passer faktisk fint, vi snart ændrer. Jeg er rimelig til. Sådan der. Brun ovn. Faktisk 2 år. Det er fint. Skal vi bruge dør. Man får 3 døre nu. Fedt nok. Hvor er vi? Så Nå. skal vi lige smelte noget mad. Bare put alle dine forklæde ind i ovnen. Har du noget forklæde? Okay, jeg laver en ovn mere, så kan vi putte kylling i den. Så. Ja! Hvor sygt. Okay, lad den blive. Vi skal ikke drikke den nu, for så får vi ikke kød af den, okay? Ja. Fedt nok. Men det her det er et fedt tidspunkt til at sige farvel. Ses i næste episode. 6.